Vi har kåret årets brugtbil i 2018. Årgang 2011 til 2015, som jeg ved ikke, hvor mange journalister har stemt for. Fordi det er en fabelagtig bil. Den kører godt. Den har 5 døre. Den er rummelig nok. Det her det er en 118D. Den har 143 hestekræfter. Du kan få 4-cylindrede motorer. Du kan få 6-cylindrede motorer. Men det her er jo rigeligt. Den kører godt, uanset hvor mange hestekræfter du har. Så du får altid en bil, du bliver glad af at sidde berettet i. Samtidig med, at du kan have børnene med. Det er en af grundene til, at jeg har valgt den som årets brugt bil. På andenpladsen der fik vi Golf. Tredjepladsen Ford Focus, Cactus og Nissan Qashqai. Altså, man kunne godt argumentere for, at Golf skulle være på førstepladsen. Du kunne i hvert fald ikke argumentere for, at Nissan skulle ligge på nogle af de første pladser. Den er simpelthen for tavlbygget. Noget af det, jeg også synes var vigtigt i den her vurdering, det var, hvis den nu havde været markant dyrere end de andre biler, så havde det godt kunne degradere den lidt i placeringen. Men det er den ikke. Den er jo kun 13% dyrere end den billigste i feltet, Citroën Cactus, når man ser på totalomkostningerne. Så vi er jo egentlig meget godt tilfredse med valget af årets bil. Yeah. Man skal lige vide om BMW'en, at det er en bil, man skal vende sig til. Den er utrolig mekanisk i forhold til mange andre biler. Styretøjet er tungt, gearskiftet er tungt, koblingen er relativt tung. Det er en bil, som du kører på den lidt gammeldags måde, men det er også en bil, der giver en enorm tilfredsstillelse, netop fordi, at den er så mekanisk. Og så et til noget af en bybil, fordi du kan simpelthen vende på en tallerken, fordi den har bagstræk. Så tillykke til BMW og tillykke til alle jer, der når at få fingrene i sådan en bil her, inden den er udsolgt.